Jeg hedder Katja Wilhelmsen, og jeg vil demonstrere lidt, hvordan jeg træner bomtræning med min hest, og så lidt tips til, hvordan du kan gøre det derhjemme. God fornøjelse! Okay, vi starter med den lette udgave, 4 travbomme. Afstanden er ikke så vigtig, men jeg vil anbefale med en lidt kortere afstand i starten, for derefter at udvide afstanden, når hesten har vendt sig til det, også for at den tager nogle længere skridt. Men mest af alt går det ud på at finde det rigtige tempo og den rigtige rytme, som passer til den afstand, man har lagt bommene. En række travbomme, lige linje, med forreste og bagerste bom hævet fra jorden. To galopbomme med i starten en sluse, hesten skal igennem. 3 galopbomme med en sluse inde i midten. Tak fordi du så med. Hvis du har nogle spørgsmål, så må du gerne skrive en kommentar. Jeg besvarer dem meget gerne, eller ring til mig. Find mig på hjemmesiden www.equine-rehab.dk, og så besvarer jeg gerne alle de spørgsmål, du har. Hej.